Velkommen til forfatterstafetten Jesper Rungsum. Tak. Denne her gang, jeg har mødt dig før, men denne her gang handler det om en helt anden bog. Og det er din helt nye Hans Christian, hvor vi følger hos Andersen. Og det er altså en hos Andersen, som er fra hans fødsel til han er 14 år. Og jeg tænkte, hvorfor har du lige præcis valgt den periode af hans liv? Og altså, når man ser på hos Andersens liv og alt, hvad der er skrevet af ham, er forsker og formidler, så øh, synes jeg, at især hans barndom, er underbelyst i forhold til, hvor stor en betydning øh, det i virkeligheden har for den H.C. Andersen, som vi kender i dag. Øh, så er det er fuldstændig oplagt. Altså alt det, der, alt det, der foregår i de øh, første 14 år, altså øh, mens han bor i, i Odense og til han rejser til København, øh, er sådan set grundlaget for den H.C. Andersen, vi i dag kender og, og beundrer, og som er den mest berømte dansker nogensinde. Ja, det er han jo. Og... Ja. Og det er en meget altså, underlig barndom, faktisk. At han er jo ene barn, øh, bogen også fremstår, så han tror nærmest, han er den eneste i verden, der er sådan en. Ikke? Mm -hmm. Det er ikke normalt i Odense på det her tidspunkt. Nej, nej, det er det ikke. Og han er, han er jo ganske rigtigt øh, et meget, meget specielt barn, men har jo også meget, meget specielle forældre og som er jo fuldstændig diametrale modsætningerne har, at man kan sige, at moren er en overlever, og Faren vil gerne leve, og det er ligesom de to ting, som H.C. Andersen øh, forener. Altså, at han har det der gen, hvor han er en overlever, men han vil også gerne leve og så altså blive til noget. Og faren er den her men er en lille skrøbelig, øh, drømmende mand, belæst taget betragtning af nogen uddannelse, mens moren er den her vaskekone, øh, sådan halvfordrukken. Men, men, men stor og, og stærk. Og det er de, de der to modsætninger, som, som, som H.C. Andersen ligesom, øh, bærer med sig i fysik og, og, og psyke. Ja, det, det er sjovt, fordi også i bogen, man kommer ret tæt på forældrene, fordi vi, vi er jo med en lille Hans Christian, ikke hvordan han ser at hans far, han kan læse, det kan moren ikke, og, Nej. men hun kan til gengæld bære kæmpe sække med vasketøj. Ikke? <laughs> det kan faren sikkert ikke. Nej, det kan han helt sikkert ikke. <laughs> Men øh, du har jo skrevet fra hans perspektiv, hvilket også er, er lidt sjovt. Man kommer ligesom ind i hovedet på hos Andersen, ja. øh, og du tager ham på dig. <laughs> men hvordan var det at leve sig ind i ham på, på den måde og blive hans stemme? Jamen, øh, altså, det kommer også lidt bag på mig, øh, at, at det var sådan, den skulle fortælles. Øh, hvor man kan sige, normalt, hvis du vil fortælle om en historisk person, så er det mest naturligt at, at gå ud og være, være tredje person, altså sige han, hun og så berette historien, men, men der var bare så meget ved H.C. Andersen, som, som er sådan en kæmpe jeg, der bare sådan skriger for at fortælle i, i, i jeg-form. Øh, og jeg kiggede sådan længe og forsøgte, hvordan det skulle være, og så var det egentlig først, da jeg havde den der øh, sætning, som også åbner det hele, altså at jeg forstod, at det skulle begynde fra begyndelsen og... og hos Andersens begyndelse og verdens begyndelse, kan man sige. Det er jo, da hos Andersen bliver født. Og sådan ligesom, da, da, da den start var, altså, der, det kom sådan set til mig ligesom i et stykke, ikke, at det skulle starte sådan, nee, se, denne vej, følg nu med hernede, se, ja, yeah, se, så so blev jeg født. Altså, og det var ligesom, havde, så på plads, så vidste jeg, hvordan, hvordan det skulle fortælles, og det, og, og det skulle være H.C. Andersen. Og det er jo også det der med, at jeg synes, at H.C. Andersen er så stor og kompleks, så der er rolig plads til mit lille øh, fortællende jeg inde, inde i, i H.C. Andersen. Øhm. Ja, det fungerer jo. Man kommer jo til at kende ham gennem det her sprog også, og den her selvopfattelse, han har. Og du, øh, du har også prøvet at ramme hans, hans, skri, altså hans tone, ikke? Ja. Hvordan har du kunnet det? Fordi det er jo ikke et almindeligt Jesper Nej, nej, og det kan man også sige. Det, det anlod jo også om <laughs> selv ved det her, at, at, at jeg har sådan set altid vidst, at, at, at jeg ville skrive om H.C. Andersen. Jeg har bare ikke vidst, hvordan. Og det vil sige, at jeg har i årvis i øh, taget noter til, til en roman om H.C. Andersen. Og, og det begynder helt tilbage jeg kan huske, at huske. I, I 96 øh, klippet af en kronik ud, der hedder den sammensatte H.C. Andersen. Fordi jeg synes, ligesom, det var øh, grundlaget for hvorfor jeg i det hele taget var begyndt at interessere mig for at skrive. Det var sådan lige et par år, inden jeg debuterede, men det var det her med at prøve på at skildre et, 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 hvor kompleks vi mennesker i bund og grund er, og H.C. Andersen er måske det mest sammensatte af alle, så der havde jeg sådan de første sådan spæde udkast til historien om H.C. Andersen, men jeg har sådan overblivet ved med at udskyde det også, fordi jeg tror, opgavens omfang har, har skræmt mig i virkeligheden, men, men men så øh, sommeren øh, 22, der havde jeg bare en, en, altså en drøm, og, og i den her drøm, der, øh, der sidder jeg i et fly, og jeg sidder ved siden af en, en stærkt belastende medpassager, som først vil sidde ved vinduet, og, og så vil ud ved gangen, og som så skal på toilettet, og, og som sidder og taler til mig i tide og utid, og det der med, at man er lidt fornemmelse af, at jeg ved, at man taler for højt, som synes, det er lidt pinligt, og så, og så går det op for mig, at det er hos Andersen, jeg sidder ved siden af, og, det var så lidt, og jeg aner ikke, hvad udgangen på den her drøm er, fordi det, det kan jeg ikke huske. Jeg, jeg vågner bare, men det jeg så til gengæld kan huske, det var, at, at nu sagde jeg til mig selv, at, uh, altså, nu er der ikke nogen vej udenom, ikke? Altså, nu skriver du den her roman nu. Og så satte jeg mig ned i en periode, og så, så bestemte jeg for at læse minimum 100 sider om eller af H.C. Uh, Andersen hver dag i, i fire måneder, ikke? Så, så jeg havde jeg læst uh, 12.000 uh, 12 sider, og, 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 så satte jeg mig ned og, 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 gik i gang. Men det var jo også for at finde lidt af den der tone. Altså hvad for, det, for at det skulle være naturligt, hvad for et sprog er der en borger. Og så skrev jeg den egentlig i en køre og langt hurtigere, end jeg ellers normalt ville gøre. Ikke? Så den er skrevet på, på 5-6 måneder. og det, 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 det er et, et, højere tempo, end jeg normalt befinder mig i. Men i den periode var der, havde jeg også en aftale med mig selv, at, at seks dage om ugen måtte jeg kun læse hos Andersen. Og det var jo igen det der, for ligesom at blive i, i i hans sprog og, og, og tone, så man kan sige, det er jo skabt på baggrund af den, han er, samtidig med det så også at min måde at, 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 at fortælle ham, eller prøve, prøve, prøve at gestaltte ham som, som figur i, i rummet. Den, den irriterer. Her yeah. fyrer vi siden af. Ja, det er jo fantastisk, at det har virket, fordi man har følelsen af, at det lige så godt kunne være ham selv, meget af det, der står i bogen. Man kan godt høre ham igennem bogen i hvert fald. Jeg synes, at vi skal prøve at høre et stykke som både lidt fanger noget sproget, men også viser os, hvad han er for en type. Ja. <laughs> <Yeah. laughs> og der er jo det ved H.C. Andersen, at han, øh, at han jo fra øh, en tidlig alder vidste, at det, han allerhelst ville, det var jo at optræde. Altså, han ville jo gerne være, være, berømt, men så hans, hans far dør, da han er... Øh, da H. S. S. Andersen jo knap nok er teenager, Øh, og det betyder så, at øh, han er overladt med med moren, og moren er jo så langt mere pro indrettet modsat den poetiske far, og hun synes at måske, at han lære at arbejde. Altså hun kender jo andre af nabokonerne, hvis sønner har et arbejde, så de ligesom tjener lidt ved siden af. Og derfor bliver han så en kort overgang ansat på en klædefabrik, og H.C. Og, og Andersen tropper sig op på den her fabrik øh, og har lige svært ved at finde, hvad for et ben han skal stå på, her hvor vi kommer ind på fabrikken. Jeg blev stående for skramt midt på gulvet, frygtede for fingrene i klemme et sted, eller at noget tungt ville falde over mine tæer. Så blev jeg puffet på plads ved en rok, og under et øjeblik lettede op. Her kunne jeg gemme mig. Men på begge sider spandt drengene løs, og jeg følte, at jeg også måtte lave andet end at se, min rokvogn var dog mere end knæven, galhovedet ged. den stange mine fingre, når jeg kom dem for nær, tråden sprang gang på gang, og ul og jul gik i skud og mudder. Drengen til venstre for mig rystede på hovedet, og drengen til højre kroede sig. Så blev jeg sat til at karte uld. Men heldigvis forlangte svinden, at de yngre drenge skulle synge for dem, mens de arbejdede ved de store væve. Jeg rejste mig, altså sang. Jeg blev selv overrasket over, hvor godt det lød. Min høje stemme strålede som et lys i det høje rum. Drengene gjorde store øjne og talte om, hvor enestående jeg sang. En anden dreng overtog mit arbejde, så jeg udelukkende skulle optræde. De var svært begejstrede, og for hvert vers blev jeg stadig mere glad for at arbejde på fabrikken. Da jeg havde sunget de sange, jeg kendte og et par mere, begyndte jeg at opføre scener fra både Holberg og Shakespeare. Jeg fod hid og did mellem væve og garn, replik på replik, og drengene var øjne og latter. En af de store måtte slippe arbejdet, fordi han havde tårer i øjnene, mens den anden var ved at vælte væven af bare morskab. Det var mig et lille buk, at jeg sidst på dagen trådte ud af porten. <laughs> Jeg kan lige se det. For <laughs> han, øh, han fremstår jo ret tone. <laughs> ja, ja, han er ret tone. Det er jo for, hvad der foregår rundt omkring ham selv. Ikke? Jo. Øh, men har ja, den der fuldstændig uimodståelige trang til at optræde. Og det er jo også det, det er sådan helt forunderligt ved H.C. Andersen, at han er jo på mange måder det helt oplagte mobbeoffer og bliver også mobbet. Men modsat andre, der på den måde bliver undertrykt og som gerne trækker sig eller gemmer sig, øh, så kan han ikke lade være med at stille sig op på en scene. Han kan ikke lade være med at gøre opmærksom på sig selv. Øh, så der er jo sådan en fuldstændig udmult stålig træng, men også sådan en ukulighed, som jeg vil sige, er jo nærmest er forbindelig, i hvert fald dybt fascinerende og, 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 og Sovjet ikke kan blive færdig med, både som læser eller som, som fortæller eller forfatter. Nej, det er jo det, der er så mærkeligt, ikke? fordi hver anden var holdt op. Altså, ja. havde fundet ud af, at det går ikke. ikke? han der ved, han bliver ved, om du ved. Fordi det her, det er jo ligesom starten, nej, allerede før det, at han står hernede i åen og synger for vaskekonerne. Ikke? Ja. Og så det her næste skridt, og så fortsætter det jo med, at han så går ind og banker på rige menneskers døre og stiller sig op og underholder og tror, at de græder af, <laughs> ja, ja, og nej, den der, man kan sige, han har den der altså, evne til at, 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 at banke på, og så, hvem du, der øh, står en fattig dreng derude, så bliver han afvist, og så banker han jo bare på igen, altså, og hos andre sådan havde han nogle ualmindelige lange fødder, ikke? Så de der størrelse øh, 48-49, eller hvad, hvad han gik med, som jo er, selv store var meget, meget store i dag, og var jo urimelig store dengang. Dem, dem kunne altså på en eller anden måde lige få kiglet ind i sådan en dør, så den blev ikke lukket anden gang. Altså så han ligesom blev ved til folk ligesom til sidst måtte overgive sig. Men jo, men de blev jo også dybt øh, fascineret af øh, den her opløbende knæk, som, som bare havde en trang til at, øh, at, at, øh, at optræde. På hvilket som helst måde, han faktisk får lov, ikke? Ja, ja, ja det, det betyder ikke så meget, øh, altså, hvad det er, eller sådan noget. Det er at øh, se mig. Ja. Øh, det er det. Se mig, se mig, se mig. Ja. Øhm, men det er også sjovt, at han formår at være utrolig naiv, og uskyldig midt i en meget grim by, faktisk. Altså, det er jo en, en by, du skriver frem, hvor der er altså, foregår mange ting, og det er jo ikke et lækkert sted. Ja. Han opholder sig. Nå, ja. Hvordan tror du, han kunne blive ved med at have den der uskyld? Jamen, jeg tror, det er jo en blanding af, at, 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 at han har de der skyklapper på, at, at der er meget, øh, han ikke ser. Øh, og så samtidig er det jo også et, et resultat af, at, at han godt ved, at han skal lægge alt det her bag sig. Fordi du har fuldstændig ret, at han, op, at han nok opvokser jo i noget, vi i dag vi kalder lidt et slumkvarter. Altså, øh, og, og, og så om og nogen af han jo så viser han så, at være den største mønsterbryder af dem af dem alle hos Andersen, altså på den rejse, han skal, han skal på. Men, men derfor ved han også godt, han, han ved, at han skal, han, han skal væk. Så han ligesom øh, ignorerer, hvor slemt det egentlig står til. Øh, men også fordi han er overbevist om, at selvfølgelig kommer jeg væk. Og selvfølgelig godt bliver jeg berømt, og selvfølgelig bliver jeg rig, og selvfølgelig ender jeg et andet sted end, end her. Det er jeg det skabt til. Men er han ikke også heldig i form af, at hans forældre faktisk beskytter ham meget, som lille måske? Altså, han, øh, han har nogle forældre, der kun har ham, ikke? Så ja. han er lidt mere pakket ind, måske, end nabobørnene. Jo, jo, og du har ret, og, og jeg tror også, jeg tror ikke, at vi skal underkende, at han faktisk er set af sine forældre. Øh, og det kan godt være, at moren gerne vil have, at han arbejder på en klædefabrik og, og, og kommer i lære som skræder og, og, og gør noget fornuftigt, men i bund og grund har en blik for ham og, og på samme måde er øh, faren som især, som... som, som som understøtter hans drømme, som, som er interesseret i, at, at han kommer ud i verden og bliver noget andet, end det han selv er. Så på den måde er, er han jo faktisk et, et, et stimuleret barn i et miljø, hvor det ellers var meget svært at, at, at blive stimuleret. Og, og, det, og det er helt sikkert en bestydning, og det er jo også noget af det, jeg ønskede at skrive frem, fordi det synes jeg ikke... Øh, vi kender så meget til i virkeligheden, ikke? Nej, ja, han har et... Øh, faren snitter et, øh, hvad hedder det, dukketeater til ham. Det har ja. jo været fint at have på det ja. tidspunkt. meget, meget. Og der er ikke mange, der, er, der kunne prale af, ikke? Så han har jo en far, der føder historier ind og, og hjælper ham på den måde, eller? Ja. På den. Hvis nu faren ikke var død, kunne det selvfølgelig have set anderledes ud, måske. Okay? Ja, jamen det er rigtigt. Og man kan sige, at hvor at, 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 at der er mange andre, de vil jo have en far, der sidder nede på kronen, ikke? Så... så så havde han en far, der, der læste øh, højt for ham og øh, lavede dukker, dukketater til ham og, og øh, var interesseret i, at, at, han kom ud i den store verden. Det <laughs> faren, <ikke? laughs> ja. Det er han ikke selv noget, faren, ikke? så præcis. det er jo også... Øh, ja. for faren prøver jo faktisk ved at melde sig som soldat og komme ud i verden, men kommer ikke så langt, som han havde ønsket sig. Nej, nej, nemlig. Det er jo så også <laughs> hans ja. ikke? At, at, når, at det er så sent, og så er fred sluttede, så han når ikke engang lyste et skud faren, ikke? Så, ja. Det var også lidt sørgeligt. Jeg tænker, hvis han har været lidt ligesom hos Andersen, var det nok meget godt, at han ikke kom til det, det tror jeg også. Ja. Jeg tror i virkeligheden, det var bedre, at det var moren, der var sendt i krig, hvis det var. Hun ville have gjort en bedre soldat end hos Andersen og hans far. Tror du, at vi kan lære noget af hans udviklingsrejse i dag, Hans Christian? Tror du, der er noget i det for, os moderne mennesker at ja. sig i ham? Ja, det, altså jeg synes jo høj grad det er med, at vi har jo i dag, uanset hvilken regering vi har haft siddende, så har et af de største synes, samfundsmæssige problemer, det er jo det her med at bryde den sociale arv, som vi taler om. Og så har vi jo den mest kendte dansker, som er på den øh, voldsomste, mest ekstreme sociale rejse. Ikke? Så på den måde, synes jeg jo, at der, der er noget i hans historie og hans ukulighed, som som også er ikke, altså som øh, man virkelig kan, øh, kan spejle sig i. Ikke? Jo, altså så tænker jeg også, at han på en eller anden måde, han virker jo som et menneske, der i dag måske havde fået diagnose, eller altså nogen havde øh, sikkert ville behandle ham, eller gøre noget ved ham, ikke? Ja. Altså en diagnose kunne ikke gøre det. <laughs> <laughs> Men alligevel så får han, får han mulighed for at folde sig ud. Ja. Det er, det er på en eller anden måde underligt at tænke på, at han har klaret den måske bedre, end man vil gå i dag. Ja, ja, det er rigtigt. Det kan, det kan man jo godt argumentere for, at, at, der i virkeligheden, at, at der i måske var bedre plads til ham, eller også, også godt og ondt, fordi det er jo det, han har også været en, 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 har der været en mundfuld i et hvert rum på, på en måde, og det er jo også derfor, at, at han bliver til hos Andersen, ikke? At, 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 at han på den ene side øh, får lov til at være så, så ekstremt selvoptaget, men, men men den der egocentrisme bruger han jo i virkeligheden til at fortælle noget, som vi jo alle sammen forstår og kan forholde os til. Og det er jo også det er noget af det, det mest paradoxale og måske det mest fascinerende, synes jeg, med H.C. Andersen. Det er det her med, at man kan være så utrolig selvoptaget og så alligevel så stor en menneske kender. Fordi det er jo derfor, at vi elsker hans eventyr og hans historie i dag. Det er jo fordi, at han siger noget om, hvordan det er at være menneske. Så man kan man sige, at, at det er i virkeligheden. Det er virkelig en forkert at sige, at, at han kun tænker på sig selv, fordi han er jo faktisk også ved siden af det uhyre observant. Ikke? Jo, og han og elsker sig jo i verden og i mennesker også. Altså, ja, ja. Det synes jeg er nogle fine episoder i bogen, og også ikke, hvordan han nærmest poster ånd og liv ind i nogen, der måske slet ikke har det, som han putter i tillæg om. Ja, ja, Amen, det er det, han siger altså, med, med et H. Andersens ord, ikke? Altså, ja. Ja, han har et stort forgævelsesorgan, Altså, han har en stor evne til at, til at blive begejstret, øh, betaget, øh, forelsket i, i alt og alle. Og det er jo lige meget, om det er piger eller det er drenge, eller det er i verden i det hele taget, ikke? Altså, det, så, så på den måde er der jo også et eller andet, som, som bare er helt grundlæggende livsbekræftende ved, ved, ved hans måde at, at, at træde ind og ud i verden. Ja, altså lad os ikke begrænse hverken af store fødder eller et spøjst udseende, som han tit bliver betragtet som af, ikke? Yeah. så det prætter bare af på ham. Det er jo meget, altså man bliver jo opløftet af at være i selskab med ham. Nå, det er godt. Det synes jeg. Yeah. Det, er jo, det tror jeg også, han selv vil sige. Det er sådan lidt, så passer pengene. <laughs> Måske ikke kun i små doser. Ja, <laughs> <Yeah>, nemlig. <laughs> Men han har jo også appelt til hele verden hos Andersen. Det er også det, der er så... mærkeligt det, at jo ikke få danske forfattere, der er god model. Yeah. Altså man har brug for sådan en, en type, åbenbart, ja ja, verden, ikke? ja, ja, og det er jo en blanding af, at, at jeg, jeg, tror, at han er så, han er så øh, enkel i sin historie, altså i historien om H.C. Andersen, altså, og hans historie. Altså, så det er både historien om det der fattige barn, altså om den grimme ælling, der ender med at blive til den store hvide svane, og så er det i... i i, i selve den måde, han fortæller historier på, som, som simpelthen er så både enkel, Øh, i fortællemåden, og også i, i sin filosofi eller indhold. Det er jo derfor, i, i Kina regner man ham jo for en stor filosof, i, i stedet for en forfatter nærmest. Ikke? Altså, fordi der er ligesom, de kan udlede et, et budskab af, af, de historier, men, men, jeg tror også bare selv ved den her måde, han fortalte på, og det er jo også dybt inspirerende for mig, altså det der med at være så ekstremt mundtlig i sin tilgang, altså ture, ture tage ordet, og det var jo også sådan, at han forfinede sin historie, det var jo ved at sidde og læse dem højt, og så så, så lurer han lige ned, at ah, du reagerer sådan, eller et eller andet, så rettede han lige manuskriptet og sådan noget. Altså justerede det til, så, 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 det, så det fik den der øh, fremdrift øh, og, og umiddelbar appel ap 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 til, til læserne. Øh, og det tror jeg, er årsagen til, at han også har den status, han har i, i dag, både herhjemme og i udlandet. Ja, jeg tænker også, at han ville egentlig have været en skjald, hvis han var født nogle år tidligere. Ja. Så havde han jo kunnet optræde og fortælle. Ja, det er rigtigt. Så vil jeg rejse rundt. Ikke? Ja. Ja, det er jeg er lidt... så altså godt til ham på en eller anden måde, at ja. få lov til det. Ja, så havde han haft sin egen UDC eller et eller andet, han <laughs> kunne om i, i 700 vers. <laughs> Lass, <laughs> han se, hvem der bliver siddende. Ja. <laughs> præcis. Øhm, jeg tænker sådan helt til sidst, uh, har du en hos Andersen værk, ikke om ham, men er ham, så var din personlige favorit? eller når du nu har læst så mange sider, så tænker jeg, at er en af dem, der har gjort mere indtryk måske. Nej, men altså, Hr. Altså, Andersens geni hviler selvfølgelig på hans øh, eventyr, og, men den kender vi alle. Jeg, men jeg er jo også bare sådan, jeg har i virkeligheden en, en, en stor sværd for noget af det måske andet og, og mindre kendt. Øh, øh, altså, jeg er meget, meget glad for en, øh, en roman, som, som den, der hedder, Kun en spillemand. Øh, også fordi den i virkeligheden øh, trækker meget på Hr. Andersens selv. Altså, den handler ikke om. Hans Christian, men han handler om Christian. Christian er ikke opvokset i Odense, men i Svemborg. Han har en længsel om at komme ud at optræde med en violin, ikke på en scene. vil gerne ud i verden har to meget forskellige forældre. Og der er så mange parallelle spor samtidig med, at han faktisk var en temmelig god altså, romanforfatter. Og den er jeg meget glad for også, fordi jeg har det der med H.C. Andersen, at, at, at han, han i sin egne erindringer, der lovede han jo faktisk meget om, om, om sig selv, altså om sin historie. Han er en øh, meget kort og meget øh, glansbilleragtigt, mens han i virkeligheden kunne fortælle om sin barndom og sin opvækst i Odense, i sin fiktion, og være langt mere ærlig, fordi det foregik det ligesom per stedfortræder. Mm -hmm. øh, og der er, øh, er en, en roman, som kun spiller man... Øh, fuldstændig øh, hos Andersen, og hans historie samtidig med det er også bare en øh, gedigende og rigtig god roman. Tusind tak, den har vi givet videre i hvert fald. Ja. <laughs> Så kan folk gå til den man... også. Ja, det gør de. Ja. Tak for det. Selv tak.